Hej og velkommen til del 3 i forskudsopgørelsen 2016. Vi er jo stadigvæk i gang med den, der hedder opgørelse af indkomster og nået til kapitalindkomst. Jeg er Anita, og det er mig, der ejer ABC Økonomi. Og det er mig, der indtaler videoerne til dig. Kapitalindkomst vil vi komme til i dag. Og kapital, det er jo penge, så alt hvad du har afkast eller udgifter i forbindelse med penge, det er det, du skal indføre her. Der kan selvfølgelig være nogle forventninger om, hvad du har renteindtægter og renteudgifter, men sådan noget som eventuelt tab af investeringer på obligationer, aktier og investeringsforeninger, det er en lille smule svært at forskudsregistrere, men har du en idé om, at der er noget, du taber eller vinder penge på i løbet af året, jamen så sæt det ind her. Det er her i kapitalindkomsten, at jeg tit henter de penge, som jeg selv bestemmer, jeg vil have tilbage i skat ved at sætte enten renteindtægten ret højt, og ikke have den renteindtægt, eller renteudgiften, det er mere her, jeg har reguleret, skal jeg være ærlig at sige, renteudgiften en lille smule lavere, eller noget lavere, end det jeg faktisk forventer, fordi når det så kommer til årsskiftet og til årsopgørelsen, jamen så har jeg haft en større renteudgift, og det gør så, at jeg skal have lidt penge tilbage. Udover at det er penge, så er det faktisk også, hvis du lejer en bolig ud, så er det også i kapitalindkomsten, at du går ind og skriver det, du skal beskattes af. Hvis du går ind på skat.dk og går ind og forsøger at rette lidt i din forskudsregistrering, så vil du åbne alle felterne, og så kan du over hele linjen her se, hvad det er for noget, og gå igennem en for en, for at se, om der er noget af det, der vedrører dig. Hvis det er, at der sker nogle ændringer i løbet af året, det kan jo være, at du enten køber en bolig, eller du sælger en bolig, så er det også specielt lige her omkring ved renteudgifter og renteindtægter, at du skal ind og regulere. Rigtig mange gør det, at hvis de sælger en bolig, eller faktisk at de omprioriterer i deres nuværende bolig til en lavere rente, jamen så kan det være, at de har, det kan også være til en højere rente på den sags skyld, så kan det være, at de har forskudsregistreret en renteudgift, som ikke holder stik længere. Og rigtig mange har fået restskat i den her forbindelse. Simpelthen fordi, at de her rentetilpasningslån, de blev lavere og lavere, og renteudgiften er ikke blevet tilrettet, og det vil så sige, at når årsskiftet kommer, og årsopgørelsen kommer, jamen så har de forskudsregistreret alt for mange renteudgifter i forhold til, hvad de faktisk har. Så sker der noget, specielt køb, salg og ejendom, så kast lige et blik på din forskudsopgørelse for at se, hvordan det passer med dine renteudgifter, sådan at du ikke står i den situation, at du skal betale penge tilbage i skat, når vi når april 2017. Det var nok for kapitalindkomsten. Det er jo på små 3 minutter, lidt mere end 3 minutter. Og det ligningsmæssige fradrag, det kommer så i den næste. Men rigtig god fornøjelse. Vi tales ved.